En gang i slutningen af 900-tallet kommer Harald Blåtand, den danske konge, sejlende ned igennem Roskilde Fjord her og ser foran sig det her plateau, der hæver sig for enden af fjorden. Og han er på det tidspunkt på vej til det sted, hvor han gerne vil anlægge det nye centrum i sit danske rige. Harald Blåtand er jo den konge, der på Jellingstenen meddeler, at han har samlet det danske rige til et rige, og meddeler, at han har gjort danerne kristne. Og det nye rige, han skaber, som består af Jylland, af øerne og af det sydlige Sverige, det mangler et nyt centrum. Det kan ikke være Jellinge mere, fordi det ligger i udkanten af riget. Så han har valgt i stedet for at anlægge et nyt centrum i riget, hvor han påbegynder anlæggelsen af Roskilde by. Harald er Roskildes fader. Det er ikke ham, der udvikler byen, det er hans efterfølgers søn og de øvrige efterfølgere, men Harald er Roskildes fader, og den konge, der i forbindelse med hele den der rigssamlingsproces, altså vælger at flytte sit nye centrum herover til Roskilde. Så Roskilde spiller en rolle, en meget central rolle i skabelsen af det danske rige, og dermed også i skabelsen af et rige, som bliver en del af en europæisk kristen kulturkreds. Og vi er jo stadigvæk både et samlet kongedømme, og vi er også stadigvæk en del af en kristen europæisk kulturkreds.